Dag efter dag rapporterer medierne om tusindvis af ulovlige mobiltelefoner i fængsler med et langt højere mørketal og om stadig mere kriminalitet bag murene. Højrisikoindsatte, blandt dem terrorister, kartelledere og voldskriminelle, styrer fortsat kriminelle handlinger fra indsiden. Det sætter fængselsbetjenter og familierne deres i reel fare, og problemet vokser. Mobiltelefonerne bliver stadig kraftigere. Optag af ansatte publiceres på nettet. Personoplysninger spredes målrettet via sociale medier. Kommunikationen begrænser sig ikke længere til mobiltelefoner, men omfatter også smartklokker, briller og andre tilkoblede enheder. Samtidig fører øgende bemandingsmangel og arbejdsbelastning til, at stadig færre ansatte må håndtere stadig mere komplekse risikoer. Under slike forhold er risikoen uacceptabel. Det er netop her, Mobile Wall eliminerer ulovlig og ukontrolleret mobilkommunikation. Mobile Wall opdager ulovlig mobilkommunikation på tværs af alle relevante mobilstandarder og standser den kontrolleret, når nødvendig tilladelse foreligger. Ved detektion arbejder Mobile Wall helt passivt. Systemet lytter til signaler uden selv at sende ud radiosignaler. Der det er tilladt, sker signalelimineringen målrettet og inden for klart afgrænsede områder. Indgreb sker kun ved behov og bare på de nødvendige frekvensbåndene. Mobile Wall integreres sømløst. Minimalt behov for personel. Drift døgnet rundt. Central styring i sandtid. Enkelt og intuitivt. Målrettede indgreb sker udelukkende mod ulovlige mobiltelefoner. Eksisterende systemer forbliver upåvirket. Mobile Wall er modulært bygget og kan tilpasses fremtidige udfordringer, som nye frekvenser eller ændrede krav. Men én ting er klart. Effektiv sikkerhed opnås først med Mobile Wall. At tage ansvar betyder at handle, før hændelser opstår. Tag kontakt med os i dag for en uforpligtende samtale. Ikke vent længere.